opgave 19.5, som handler om varer og tjenester. Opgave A. Handels- og tjenestebalancen. Handelsbalancen handler primært om eksport og import af varer. Altså de varer, vi eksporterer til udlandet, og de varer, vi importerer til Danmark. De sidste mange år har vi haft overskud på betalingsbalancen, hvilket vil sige, at vi har eksporteret mere, end vi har importeret. Og på tjenestebalancen, der opgøres alt handel med tjenester. Opgave B. Vigtigheden af disse to balancer. De er begge vigtige. Handelsbalancen er vigtigst, da vi er størst på dette område. Hver time tjener vi 13 millioner kroner fra handel og andre økonomiske transaktioner med udlandet. I 2011 havde Danmark et overskud på 118,7 milliarder kroner på betalingsbalancen. Handelsbalancen kan dog ikke være til stede uden tjenestebalancen. De to poster er afhængige af hinanden, da tjenestebalancen er det, som tjener penge til handelsbalancen. Opgave C. Beskriv udviklingen af import og eksport og tjenesteydelser. Den første graf viser udviklingen af eksport og import af varer og tjenesteydelser. I årene op til år 2008 steg både import og eksport. Men i år 2007 var import og eksport af varer ikke i balance. Landet tjente ikke noget på dets eksport, da pengene blev brugt til import. Da finanskrisen ramte i slutningen af 2008, faldt eksporten og importen drastisk. Der i årene efter finanskrisen kom godt gang i igen. Opgave D. Udviklingen af saldoen i de to delbalancer. Saldoen på både handels- og tjenestebalancen var stor inden finanskrisen. Saldoen på handelsbalancen var stor omkring 2005, men falder voldsomt lige inden finanskrisen, fordi det går godt, og vi begynder at importere mere, end vi eksporterer. Hvilket betyder, at saldoen på handelsbalancen falder. Så indtræder finanskrisen, og vi stopper med at importere så meget. Vi importerer blandt andet meget tøj og elektronik, og efterspørgslen på dette var ikke så stor under finanskrisen. Mellem 2007 og 2008 var saldoerne meget lige, hvilket skyldes, at vi importerede lige så meget, som vi eksporterede. Den stiger igen, fordi vi blandt andet eksporterer meget råolie, som er en vare, der er nødvendig, og som folk stadigvæk køber, selvom de ikke har så mange penge som før. Tjenesteydelsesaldoen gik ned under finanskrisen, fordi folk havde færre penge og tog f.eks. ikke så meget på ferie. Opgave E. Danmarks økonomi. Når vi har stort overskud på betalingsbalancens løbende poster, medfører det, at Danmark får en bedre konkurrenceevne. Det hjælper også til, at vi bliver et mere rigt land. Hvis vi har en god økonomi, kan vi låne penge til andre lande, som vi senere kunne kræve tilbage, hvis vi kommer i pengenød. Vi har også mulighed for at opbygge udlandsformue. Hvis vi har udlandsgæld, har vi også mulighed for at betale tilbage. Vi kan også vælge at gemme nogle af pengene, så vi får en bedre valutareserve.